Så grundvand, det er det vand, der ligger under jordoverfladen, og det er ligesom det vand, der består af regnvandet, som er siddet ned i de her grundvandsmagasiner. Og det er faktisk det, vi primært anvender som drikkevand. Og det gør vi, fordi at jordlaget ligesom fungerer som sådan et ret fint naturligt filter, hvor det ligesom passerer ned i alle gennem de her lag, og hvor vi så kan tage den op fra sådan en boring, der kan hente ned i de helt dybe grundvandsmagasiner. Og det er ligesom sådan, vi indvender de her boringer, som pumper det op. Og så har jeg en lille figur, der gerne skulle hjælpe med at give en lidt bedre forståelse af det. Og som ligesom viser de forskellige jordlag, der indgår. Vi har jo de lyseblå her, eller de lag, der er markeret med lyseblå, det er sand- og gruslagene, som ligesom er mere porøse, som gør, at de er mere gennemtrængende og ligesom er mere velegnet til grundvandsmagasiner, hvor vi kan se, at de forskellige vandstrømme, som ligesom er de blå pile her, ligesom har meget hurtigere ved at bevæge sig ned i. Hvor vi kan se det, at det tager nogle dage for det at komme ligesom ned i de her sand- og grusmagasiner her, men for at det ligesom skal igennem de her moranellerlag, som er de her meget lidt permeable lag, som ligesom næsten er vandtætte, så kan det tage op til rigtig mange år, for at det når ned i det næste sand- og gruslag, hvor det ligesom er de her grundvandsmagasiner ligger. Så de forsinker altså vandets gennemstrømmelse i rigtig lang tid. Og det er altså også derfor, at vi så godt kan lide at tage vand helt hernede fra. Eller så vil vi helst have boret så langt ned, som vi overhovedet kan, så vi kan tage den grundvand, der ligesom har mindst chance for at blive forurenet af overfladeforurening. Og så har vi den stiplede linje her, som er grundvandsspejlet. Ja, det er sådan set det. Og så har jeg den anden figur, der skal hjælpe med lidt at forklare, hvordan forurening opstår i grundvandet. Det er også sådan et tværbillede af, altså lidt det samme som før, men lidt hvor den viser, at det er herovre, hvor nedbøret ligesom trænger ned i grundvandsmagasinerne. Og så den måde, at forurening ligesom opstår på, det er ved, at for eksempel nitrat, der ikke blev opløst i, eller blev optaget af afgrøder og så videre, og giftstoffer og pesticider og sådan noget, de bliver ligesom opløst i den her nedbør, der kommer ned her i grundvandsmagasinet, og den kommer ligesom rigtig hurtigt ned i de mere porøse lag, hvor der ligesom ikke er så meget til at standse det. Og så kan den ligesom komme derned, og så er det derfor, at vi rigtig godt kan lide at bore hele vejen ned i forbi de her lidt permeable lag, hvor det tager lang tid at komme igennem, fordi de ligesom filtrerer de her giftstoffer, så vi ikke får det med i vores drikkevand, fordi det ligesom har sværere ved at gennemtrænge igennem det, end de her sand- og gruslag, hvor det er meget nemt at gennemtrænge. Her er et eksempel på forurening, ligesom i de her forskellige grundvandsboringer, eller her, hvor vi indvinder grundvandet. De blå prikker her, det er vandværksboringer rundt omkring. Og så hernede, det er forurenede, eller gamle lossepladser, hvor der jo selvfølgelig helt sikkert er en masse forurening fra alle mulige forskellige kemikalier, der er mega dårlige for en. Altså, vi ved jo så, fordi at det ligesom kan tage op til de der 50 år, for at de her giftstoffer ligesom suger hele vejen ned i det grundvand, vi indvinder. Så over tid bliver de jo ligesom mere og mere forurenet og klamt vores grundvand og giftigt. Så og så er det om, hvorvidt at vores forbrug af pesticider og nitrat er bæredygtigt, og det er det ikke. Fordi Danmarks grundvandsressourcer er over de seneste 50 år i stor grad blevet infiltreret af forskellige former for forurening. Heriblandt mest pesticider og nitrat. Og det er altså hele vejen ned til 40 meters dybde, og det bliver jo kun værre og værre i takt med, at
vandet med de her giftstoffer ligesom siver dybere og dybere ned i vores grundvand i tiden. Så hvis det ikke rigtig sker en ændring i vores forbrug af pesticider og vores landbrug, så bliver det jo kun værre, og det er altså cirka, altså allerede nu er det cirka 20% af det øvre grundvand, der er forurenet, og halvdelen, altså det halvdelen af det var ligesom det, der var påvirket af nitrat af pesticider ned til 40 meters dybde. Og de 20% de er altså forurenet. Så det er ikke rigtig anvendeligt mere. Så nej, det er ikke bæredygtigt overhovedet. Og det jeg mener vi burde gøre for at ændre på det her kæmpe problem vi har i Danmark, det var at gøre noget på lige fod med Tyskland og Sverige, hvor de ligesom har de her kæmpe arealer, hvor de så bare siger, at det her areal bruges udelukkende til grundvand, så man derfor ikke dyrker nogen afgrøder eller noget som helst, hvor der kommer pesticider ned i vores grundvand og alt det der. Altså man simpelthen bare afsætter store arealer til det, så man ligesom har de her områder, hvor man kan konstatere, at der er ingen frygt for, at det bliver forurenet sådan reelt af pesticider og nitrat og forskellige giftstoffer, der kommer fra landbrug og så videre. Det er ligesom det har de jo allerede gjort i nogle steder i Sverige og i Tyskland. Og det mener jeg også, vi burde gøre for at sikre vores grundvand.